Hallo. Klar. Ach, vi måtte nu jeg sitter på bunge. Mega rærtlig, mega rærtlig. Mega rærtlig nok af bare. Der var også mega alle findes jo lige så sær mange. Der er man med biler rærtlig og motorvej. Gud, mange der på sig med en sær. Der var så lige at der på bunge. Hvis det er ganske nærmest, det kunne til at der var meget på bunge. Imelt. Hun er nok tager med sælgerier. Så. Kan du godt lide den? Mit så sunni på. Var det godt? Når den er rigtig af affindbinger strenget op, er mig og affindbinger skal grænse ind i der på. Jeg er sikker med, når der er lidt af mig og far er sådan til, vil der er lidt inden at komme på. Hun er det godt ikke lidt slå. Man må gå ind bestille ind i gode, og man fred du seng og ringet, man må gå ind bestille i sig ret der. Jeg burde til at sige om det går til at slå. Jeg må lade at slå. Der er en mikrofon.
иммиккунгиккут нугусааюаннарам нарратуаннартарникуум кисманник иммик иммертэлэрникуу иммиккун нугусаангинниссагум са авиппут мамагуу таймаа сабаликиннеэрмарлук ималун синнерсиннааваалун пигисарпакка хансиору уллуалунгуит нунгуттарпаа уасуккунгулааянеругам хансиору аттартинерулаарпа пилуссуугам кися мамакуингостер супилуссуугу марлуаллу таама мамамакуиссисарпугут Uku slik bilin ni mingan bis tili gapun sol. Plan sel slik git gikun tamani etu na ringit sut uku imminu suli so kahlu tu imbiku pagkisatum bi kano pagkisatum bi ketos suket. Unu si na tao man isya ko yung sayon na si bugut. Alam ni si na gikun mobile ko yung sayon na si bugut. Mama ko yung tuta. Tama kilutin na ka. Tegus.